Ja, hej. Godt nok ærgerligt, at jeg ikke lige kunne vise det, men mit spil, det crashe, der hvor, der var lige at dræbt ham. Fumble Gearwind, ham her. Ham. Jeg har dræbt 3 rares i dag. Jeg ved ikke, I kan se achievement, det fik jeg den 9. 3. Og vi har den 4. i 9. i dag. Eller, det vil så sige, den 3. i 9. fik jeg det. Og vi har den 4. i 9. i dag. Så man kan, fordi klokken er jo gået hen til over 17 om morgenen. Så, men jeg fik dræbt Terrorspinner, Tugmut, Fumble Gearwind, og det er altså en af de sværeste, du kan finde her i Born Thunder. Ja. Og den flyver her omkring. Faktisk heldig, jeg fik den. Ja, det var slet ikke meningen, at jeg ville have den. Det var, eller jo, det var det jo sådan set, men jeg var inde på Facebook, og så lige pludselig tænkte jeg bare, jeg vil bare have en, og så den er der, fordi jeg ledte efter den så mange gange. Så var den her kraftedeme. Jeg kan jo se, Fumble Gearwind, Tugmut og Terrorspinner. Der er de. Og det er ikke private server. I kan se, der er så mange. Real ID. Og Grimmer. Der. Yep. Nå.